irriterende steder, og jeg kunne ikke få kortelsene til at starte med, og så endte de med at forsvinde. Og så er det bare fucked up, hvis man ikke kan nå på dem, før de forsvinder første gang, så er man bare bagud. Og så det call, jeg har fået til at starte med lige meget. Altså, så det er bare... Og så var jeg bare uheldig, at der ikke var nogen af dem, der passede bagefter, ellers havde det været fint. Du skal ikke lade dem vide, hvad der skete på øen Patmos 6000 er fra Kristus. Jeg er for klog, jeg skød min egen decoy. Trekanten er på mig, hvis du bruger den. Bro, jeg får damage numbers på dem, men de går bare ikke i stykker. Det er fucking irriterende. Åh, den kunne være blevet så special. Bro, kan jeg stå sådan... Fucking no. Okay. Jeg fucking hader den her stasis, dude. Den eneste fjende, vi ikke må dræbe, er det mest irriterende. Nu skal skifte loadout efter test. Jeg har meget liv. Godt. Ja, jeg har sidste. Jeg tror ikke, der spawner en ny wave her. Nej, fordi jeg har sidste, så spawner der ikke en ny. Jeg skal bare vente på abilities. Jeg er både weekend og smoke. Nej, midt. Åh, jeg misser så mange skud. Jeg ramte max. Jeg tror også, jeg ramte tæt på max. Juicer Screep. Ja, jeg fik den også.
Min heavy break er ikke blevet skubbet af mappet. Bro. Jeg har lidt dårlig atli her til at starte med. Homie er udødelig. Det synes jeg ikke er sjovt. Du har res, ikke? Jo. Et lidt uheldigt tidspunkt at dø på. En lidt uheldig måde at dø på. Måske burde jeg bare lade være med at gå efter de der fjender. Pas på, han gør det samme som dig. Bro, der er no way, der ikke er nogen af de her, der dobbeltbreaker. Bro, hvad min... Når jeg gerne vil have den, skal jeg stå inde i den. Oh my fucking god, bro. Når jeg gerne vil have den, skal jeg stå inde i den i 5 år. Når jeg ikke vil have den, skal jeg stå derinde i et halvt sekund. Ja, så fucking ændrer den så. Du er nødt til at hjælpe. Hvad skal jeg have? Det ved jeg et eller andet. Fucking know. Jeg kan ikke huske det. Jeg er så cirklet. Nej, det er måske det er fint. Ja, bare prøv at få en. Nej, jeg har en cirkel. Og cirklen skal bruge en firkant, hvis du har den. Det har jeg ikke. Jeg har pyramid. Fuck, er trekanten henne? Der var på mig. Ja, jeg har en glyph breaker. Hvad var det? Det var trekant. Oh. Ja. Ain't no way, bro. Jeg reset dig. Trekant. Ja, trekant. Ja, 10 sekunder. Ja, bare start. Jeg har ikke noget... Ja, det der. Damage for ass. Det gør ikke noget. Min damage var også ret gral. Vi må bare ikke dø. Ja. Fuck. Jeg kan ikke se den. Okay, fedt. Hvor fuck er det? Det er fordi den blokerer for hinanden igen. Det er faktisk skør. Bro, de skriver... De skriver, at de ikke kan tage lort, fordi du ikke er i clan chat. Nej.
Nå, de skriver i clan-chat, eller hvad? Ja. Jeg kan lave ham til special. Bro, hvad jeg ikke vil gøre for en heavy break. Seriøst, hvad jeg ikke vil gøre for en heavy break lige nu. Bro, så forsvinder de begge to. Okay. Jeg har sidste. Jeg skal bare Transcendence. Jeg skal bare have en fucking rocket. Jeg har vildt kun én rocket. Jeg er en break. Okay, nu har jeg 3 rockets. Det er lidt bedre. Jeg har 6 rockets. Okay. Har du, hvad hedder det, Stillhunt? Ja, jeg har stadig den reloadet nu. Godt, jeg har super nu. Er du klar? Jeg har fuld. Nej, ikke pop golden her. Nej. Jeg sutter. Let's go. Hvorfor er det altid i runs, hvor alting går fucking galt? Sut. Bro, jeg glemte at poppe Transcendence, før jeg poppede Golden Gun igen. Bro, get on res. Nej, du skal blive auto-ræsset, du får ikke et ræs af mig, bro. Jeg fik 5 spoils, Pog. 5 spoils. Worth. Men hvorfor? Jeg skulle ikke lavet det her den her uge. Damage, Daniel.